Det kan være svært at vurdere, om din husleje er for høj, og der kan være mange gode grunde til, at den er, som den er. Vi ser dog tit, at folk betaler for meget. Om lejen er rigtig, er altid en konkret vurdering af det enkelte lejemål og vilkårene, som kontrakten er indgået under. At bede din udlejer vurdere lejen for dig vil være det samme som at bede en restaurant om at anvende sin egen mad. I Danmark har vi et reguleret lejemarked, og de lokale huslejenævn vil kunne tage stilling til, om lejen er rigtig sammensat og om den er for høj. Du kan kontakte huslejenævnet i din kommune direkte. De kan fortælle dig, hvilken lejetype du har, om lejen væsentligt overstiger kvadratmeterlejen for det område, du bor i. Huslejenævnet undersøger sagen og kommer ud og ser din bolig, inden det afgør lejens størrelse. Det koster et sagsgebyr til nævnet på 300 kroner. Huslejenævnet skal være der behjælpelig med at behandle sagen. I Lejernes LO indbringer vi mange sager om lejens størrelse for vores medlemmer hvert år og får ofte medhold.